Programmet præsenteres af Oddset. Det OB-hold, du forlod i sin tid, hvordan har det udviklet sig til Ken Nielsen, der nu styrer holdet i dag? Jamen, jeg synes jo, de har nogle rigtig, rigtig dygtige fodboldspillere. Det havde vi også dengang. Men jeg kan da se, at der er stadig nogle af de samme problemer indimellem. Hvis man kigger på truppen, så er det jo så er det nogle rigtig, rigtig fine spillere, så, som et eller andet sted burde vinde ekstremt mange kampe, og også sidste år. Og det er jo lidt ligesom, når vi kigger på os selv. Så der er selvfølgelig nogle ting, vi kan slå OB på, men der er også nogle ting, vi skal være forberedt på. Som sagt, så har de et godt hold, men jeg synes klart, der er muligheder for at gå ind og spolere det og hive 3 point. Som du selv siger, så stiller de sandsynligvis med nogle gode boldspillere inde i maskinrummet. Hvordan forbereder du dig på den opgave? Jo, men det er, at man skal... Glemmer vi det, der skete her sidst, men vi skal være klar, som vi et eller andet sted var i store dele af Silkeborg-kampen. Vi skal jo ind og sidde hårdt på dem. Hvis de har rum og plads, jamen, så spiller de 1-2, og det er de dygtige til. Og så finder de mellemrummene. Men det skal der lukkes ned for, og så skal vi i krig. Det er på med arbejdshandskerne, og så må det pæne spil komme senere. Det er ud over stepperne, det er vores stadion. De kommer hertil, vi har noget at reverensere for den sidste kamp, vi havde mod dem i slutspillet. Det er klart, at hvis vi rammer dagen, som vi gjorde her sidst, jamen så taber vi til alle hold. Men vi ved, at vi har så meget kvalitet som hold, at hvis vi gør tingene sammen, så er vi uhyggelige at spille mod. Så vi skal ud over stepperne, og vi skal lægge et højt og stærkt pres på dem, og så skal vi ind og smadre til dem i duellerne. Det er det eneste, der handler om. Så den attitude og indstilling, som OB vil blive mødt med, når der bliver fløjtet op på søndag, hvordan vil den se ud? Jamen, det vil være med ild i øjnene. Det vil være hårde taklinger lige til grænsen. Og så vil det være aggressivt pres som hold. Vi skal bogstaveligt talt ud og smadre dem. Vi kan ikke tåle at levere sådan en indsats. Så må vi se, hvad der står på tavlen, når kampen er fløjtet op. Men vi skal kunne se os selv i øjnene og se vores fans i øjnene. Og vide, at vi har gjort alt, hvad vi kunne.